Hej alle sammen. Jeg vil godt demonstrere til dagens nye foamkanon. Det er en 3 liters skumsprøjt. Den kan reguleres lidt frem og tilbage her, mere eller mindre skum. Rengør perfekt sådan en bil her. Beholderen en 3 liters, der er til 2 gange Q7 eller andre biler i samme størrelse. Og så er den jo skidegod, hvis nu ikke vi skulle have fået noget julesne. Jeg fortsætter med en god jul her fra Tekedan.